socialforvalter. Jeg siger, at hvis jeg skal have mere bistand, så skal jeg vise jer rundt. Men de kommer jo ikke af sig selv, vel? Ja, det er som mit offentlige toilet. Jeg forstår mig ikke på Slagelseskultur. Det er simpelthen valgt at bygge en svømmehal midt i det hele. Godt nok, jeg er ikke Jesus, men jeg går på vandet. Satan er han henne? Der var han. Hvad laver du? Nej. Jeg skulle lige have en video. Men Slagelse er jo et sted med mange skoler jo. For eksempel X-klasse, Downstreet, ellers så er der Zelandia også jo, hvor jeg næsten blev tømmer. Jeg gik ud efter en dag, tror jeg. Jeg kom også derind der og skrev der. Hej. Du vil jo bare låne. Det er fedt at det hele. Det her er normalt spiser, men der er lukket, så nu må jeg prøve en af de andre 14 steder. Det var så min bil. Så kan man lade med at ryge bilen jo. Mor! Vågn op! Mor! Hun er nok kunder.
Men det får jeg min dag til at gå med. Det er Splashes station. Der hygger jeg mig. Hører vi? Det er så badeanstalten. Det er rocker og ruller og lidt jazz. Det er flot, det. Det der det er noget med balkoner og det der pjat. Og det der. Det er min kone. Hun ved det ikke endnu, men det er meget flot. Eller not. Det er flotte. Det er flotte. Hej. Det er flotte. Hej. Vi har lavet vandet, det skal vi jo en gang imellem. Det var det. Nu har jeg vist jer rundt i det meste af Slagelse. Så nu skal jeg op på Rådhuset igen, for at høre om min bilstand stiger. Jeg har ikke fået en bjørnbryg hele dagen, så jeg skal ned med. Så håber I har nydt det.